Workstation Power Saver er designet til en typisk dansk arbejdsplads med for eksempel hæve-sænke-bord, PC, bærbar eller stationær, en eller to skærme, en skærm og en printer, en mobil oplader og noget tænd-sluk-udstyr som en lampe eller radio. De forskellige dele sættes i skinnen. Her i on-off udtagene sætter man noget, som bare skal tænde og slukke, lampe, radio, den slags. I det korte timerudtag sætter man et hæve-sænke-bord. Det her tilfælde er den tændt 10 minutter ad gangen. I det lange timerudtag sætter man for eksempel en mobiloplader. Den er tændt 3 timer ad gangen. I IT-afdelingen kan vi sige, der sætter vi en eller to skærme i de to her, eller en skærm og printer. Og så sætter man sin PC i den her. For enden har vi en lille USB-udtag, som kan bruges til at oplade USB-devices. Man betjener skinnen ved hjælp af de her to knapper. Når man kommer om morgenen, trykker man på den grønne, så tænder on-off udgangene, og de to timerudgange tænder i henholdsvis 10 minutter og 3 timer, og de 3 IT-udgange tænder. Hvis ikke du tænder din PC inden for 1 minut, så slukker de 3 udgange igen. Den her løber ud efter 3 timer, og den løber ud efter 10 minutter. De to on-off udgange, de slukker først, når du trykker på den røde knap. Ved arbejdstidsophør lukker man ned på normal vis for sin PC, sætter eventuelt sin mobiltelefon til opladning, og så trykker man på den røde knap og går hjem. Skinnen slukker først, når PC'en er lukket ordentligt ned, og 3 timers timeudtag det fortsætter i de 3 timer, og så slukker det af sig selv. Dermed er hele skinnen slukket, og standby-forbruget er 0.